Hvor blev der stille? God aften, og velkommen til endnu en udgave af Gudløs Torsdag. Det er dejligt at se så mange her i aften. Jeg skal prøve at blive bedre til det her med annoncering og lige have styring på det der. De sociale medier, det er jo sådan noget for de unge, og ikke for sådan nogle gamle nogen som mig. Agtigt. Dårlig undskyldning. Jeg har bare ikke tid til at gøre det bedre, men det er dejligt at se så mange, der er dukket op. Jeg går ud fra det, fordi at der er en vis interesse om aftenens emne. Og det er jeg jo glad for, fordi jeg er selv ret interesseret i det. Jeg er ikke Nietzsche-ekspert på nogen måde, eller filosofi-ekspert. Men jeg synes, han er en, jeg synes, han er en sjov filosof, men det kan vi jo komme ind på senere. Hvad sker der på den ateistiske agenda lige nu? Det skal ikke være nogen hemmelighed her de sidste par måneder, for mit eget vedkommende har været domineret lidt af et trosamfund, som jeg jo selv har haft rødder i, nemlig Jehovas Vidner. Jeg ved ikke, om I har opdaget det, men TV2 har kørt en kampagne. I en uges tid kørte de med en hel masse indslag og artikler på alle deres platforme med forskellige historier fra Jehovas Vidner. Og ikke mindst vores kære søsterforening, det sociale og meget overhovedet ikke artistiske projekt, og det er ikke engang for sjovt, det er et socialt projekt, nemlig foreningen Eftertro. Der har de også været ude og stille spørgsmål, og det har genereret en masse interesse. Og i den forbindelse kan vi lige så godt indlede med at sige, at det blev også året her, hvor at Eftertro vandt den frivillighedspris i København. Det ved jeg ikke, om I ved. Ud af S. Ud af mere end 40 frivillige foreninger, der var Eftertro blandt de 5, der ligesom blev nomineret til den her pris. Og jeg tænkte, det er jo flot i sig selv, og det kan vi bruge til noget. Og vi tog så ind i Røde Korshuset, inde på Blejdamsvej, som var der, man skulle afholde, hvad jeg ved ikke, om man kan kalde det ceremonien, eller Oscar-aftenen, eller hvad man skal kalde det. Der var ikke nogen røde løber, det kunne det egentlig godt have været, når det nu var Røde Kors, men lad nu det ligge. Og jeg må indrømme, at min overraskelse, den var ret stor, da jeg hørte, at prisen går til Eftertro. Og det var, altså, for den der, det var en dejlig fornemmelse. Vi vandt ud over hæderen, og ja, det er der nogen, der har lagt mærke til os i den forening. Så vandt vi så 25.000 kroner, hvilket er en mangedobling af det budget, vi overhovedet har haft for den forening. Men det er jo så en side af sagen. En anden og mere vigtig side af sagen er, at det faktisk er lykkedes for Eftertro at komme for lavet så meget højere, at folk begynder at snakke lidt om den forening i medierne, og vi har fået lidt bevågenhed. Og det gør jo bare vores mulighed for at hjælpe folk i en svær situation. Det gør bare de muligheder lidt bedre. Alt andet lige. Så det er en meget glædelig givenhed. Så det er vi jo både glade for og stolte af. Og vi har jo et generalforsamling i morgen efter tro, hvis der er nogen, der har lyst til at tjekke det ud. Men tilbage til vores vidner. De her udsendelses, eller det var ikke udsendelser, det var indslag, der kørte en, jeg ved ikke, hvor mange, 8 indslag eller noget, 10 indslag måske i alt. Og Annette, som sidder hernede bagved, hun trumfede lige ved at ringe til journalisterne, og som vi snakkede med, at sige, der mangler en pointe, hvilket så lige gjorde, at hun blev ringet op af god aften Danmark. Hvad hedder det? Hedder det ikke Godaften Danmark? Eller Godnat Danmark, eller hvad det nu hedder. Og hun ikke lige kunne komme og uddybe det. Så hun sad simpelthen med Jes Dorf inde i Tivoli. Og Jes Dorf, han udtalte, altså TV-legenden Jes Dorf, sagde, nå, og så kan man gå ind på eftertro, www.dk, og så videre. Så det var jo en fantastisk uge, eller to, vi havde der. Det har genereret rigtig mange henvendelser, både fra journalister og
studerende, men også for folk, der faktisk har brug for det, man tilbyder eftertro, nemlig et netværk for folk, der er kommet i klemme på grund af for eksempel social kontrol eller andre ting i forbindelse med religion. Og de her indslag, de har så ført til, at der skal være samråd i morgen inde i Folketinget. Undskyld mig lige et øjeblik. Jeg er lige helt ude på efterbølgen af en forkølelse for helvede. Hvis helvede eksisterer, så er det der, hvor den forkølelse kommer fra, som jeg lige har haft. Der skal være samråd i morgen omkring det her med trossamfund, om man egentlig har ordentligt styr på det. Og det er med kirkeminister Mette Bock, og så er det med, hvad er han egentlig, økonomi- og indrigsminister Simon Emil Amitsbøl-Bille. Og der skal de stille nogle spørgsmål, som vi er nogle ex-JV'ere, der har været med til, som ligesom at klippe på til. Ikke at stille spørgsmålene, men i hvert fald at sætte fingeren på nogle af de punkter, som vi synes er problematiske i forhold til, at Jehovas Vidner er et anerkendt trosamfund. Men det er et lukket samråd, så vi får ikke lov at komme med, og man kan heller ikke se det i TV eller muligt, men nu må vi jo se, hvad det bliver til. Men vi får i hvert fald lov til at få foretrædet for kirkeudvalget på et eller andet tidspunkt, og så må vi jo se, hvad vi kan drive det til. Hvem er vi? Eftertro? Vi? Nej, det er, ja, det er eftertro. Og primært tidligere JV'er, det er altså Jehovas Vidner, det er Jehovas Vidner, der handler om i det her tilfælde. Altså, det er jo det, når man giver en, når man anerkender et trosamfund, så skal man, de der trosamfund skal jo leve op til nogle forskellige krav. Og hvem holder sig op med, øje med, om de egentlig stadigvæk lever op til det? Jehovas Vidner har været i Danmark i 130 år eller noget i stil. Måske mere. Men for cirka 10 år siden, altså da jeg havde forladt Jehovas Vidner, der blev det ligesom en praksis, at man skulle have sådan nogle overlevelsestasker liggende derhjemme. Børnene har overlevelsestasker liggende med beskøjter og kiks og de her sugerør, man kan drikke vand fra lokummet af, så er det stadig rent og så videre, ikke? Så når Harmageddon kommer, når dommedag kommer, så skal man skynde sig at tage den der overlevelsestaske og løbe ud på gaden. Altså logikken er jo mærkværdig, fordi altså, man burde jo have på sig hele tiden, ikke? Fordi det er jo ikke sikkert, at man er lige hjemme, når dommedag kommer. Det kan være, at man er i biografen og se Batman eller et eller andet. Men jeg tænkte på, og der har vi jo også været nogen, der har været involveret i den her rapport, der er kommet fra børnene. Børns vilkår for nylig omkring social kontrol i danske kristne miljøer. Der tænker jeg på, at i en verden, hvor at, de unge mennesker og børn, for eksempel, de har mere og mere adgang til sociale medier, internet og så videre, og fladskærme og mobiltelefoner og så videre. Så det her med at putte noget konkret ind i deres hverdag, altså det er helt virkeligt for dem, ligesom at jeg rører på det her bord, at de har en overlevelsestaske til når dommedag kommer. Det er ret snedigt greb i virkeligheden. Og jeg tror, det er tænkt som et snedigt greb. Og det er spørgsmålet om, selvfølgelig kan vi ikke leve et land, hvor man kan bestemme, hvad børn skal lære af deres forældre. Vi er nødt til at acceptere, at der er nogle forældre, der lærer deres børn, at homoseksuelle, de bare fortjener at dø. Så det kan man ikke rigtig lave en lov omkring. Men det her, lidt manipulerende, måske i virkeligheden, meget manipulerende, at man konkret har en overlevelsestaske under sin seng, at man lærer sine børn det, det gør det jo til noget rigtig, rigtig virkeligt. Uanset hvad de så møder på de sociale medier, eller hvad de læser, er måske gode ting. Der findes jo også gode ting derude. Eller rigtige ting, når man siger det sådan. Nå, så vi er spændte på det her samråd. Hvis jeg så må lige komme ind med kuriositet, hvis ikke jeg er blevet alt for træt af at høre om Jehovas Vidner. Det her med, om et trosamfund har sin egen retsstand, sin egen jurisdiktion.
i samfundet, altså dobbelt. Det møntede meget på muslimer og sharia. Vi kan ikke have, at man har et sharia-retssystem uden for vores eget retssystem. Og der kan jeg bare sige, at Jehovas vidner, de er ikke et hak bedre. Altså, de har jo eneste, der nedsætter et dømmende udvalg i forbindelse med en eller anden sag, for eksempel. Og jeg kan selv sige, at jeg blev skilt fra min kone for 5 år siden. Og hun ville egentlig først separeres, og så skulle vi bare blive ved med at være separeret. Fordi man må ikke blive skilt, når man er Jehovas vidne. Altså sådan en formalitetsting, hvor vi var jo skilt. Og jeg sagde, at jeg vil skilles, og så blev vi så skilt. Men i Jehovas vidners verden, der er vi ikke skilt. Vi er stadigvæk bibelsk gift, selvom vi juridisk set er skilt. Og det betyder, at ingen er så fri til at gifte os igen, eller finde en anden partner. Nu er jeg jo udstødt, så jeg kan jo bare knippe til højre og venstre, ligesom jeg plejer at have det, altså. Ja. Gider det meget sådan. Men så mig kan de jo ikke gøre noget, men min ekskone, hun kan ikke finde sig en ny mand, før jeg har ringet og indrapporteret til hun ældste, at nu har jeg været i seng med et eller andet menneske. Sådan er det jo de her MeToo-tider. Nu må jeg jo ikke bare sige en kvinde, men altså, det kunne også være en mand. Det ville også være ægteskabsbrud. Og så tænker jeg på, gud ved jeg dig. Altså, jeg har i 5 år ikke fået noget at vide om min datter. Jeg fik ikke at vide her sidste år, min far døde for et år siden, i morgen, tror jeg faktisk, det er et år siden. I 4 måneder lå han terminal, og de havde fået at vide, at de kunne ikke hjælpe ham med noget som helst. Jeg fik lige en telefonopringning, og noget lige at snakke med ham, inden han døde. Jeg fik intet at vide, og alligevel er deres forventning, at jeg ringer sådan og skal fortælle om mit mest intime privatliv, at det nu har været sent en eller anden, sådan, så hun er fri til at gifte sig. Gud ved jeg dig. Men det betyder altså, at min ekskone, før de har fået mistanke om, at der er sket eller andet, jamen så kan hun ikke blive gift. Det er simpelthen loven inden for Jehovas vidner. Så der har man altså en parallel lov i et ærkedansk trosamfund. Tough luck. Og så er det. Plus dødsfaldene på grund af manglende blodtransfusion. Ja, jeg krasser kun lidt i toppen af isbjerget her. Det er kun sådan en lille bitte. Jeg synes bare, det var en kuriositet lige at nævne, som jeg kom i tanke om, fordi jeg var ude at holde foredrag i Albertslund faktisk, hvor jeg voksede op. Og det viste sig faktisk at være på mit gamle gymnasium, hvor jeg er gået for 30 år siden, så jeg havde sådan lidt en dag med Down the Memory Lane. Det var faktisk lidt stressende. Og en af tilhørerne var en mor til en af mine gamle klassekammerater og sådan noget der. Så hun kunne ligesom, ja, du var der heller ikke med der, og du gjorde det heller ikke, så nej, det var også rigtigt. Men der kom jeg bare i tanke om det. Og det viser bare, hvor meget Jehovas vidner, og det gælder også andre trosamfund, hvor meget de lever i et parallelt samfund. Og det var ikke engang noget, jeg tænkte over dengang, og det er faktisk for nylig, det er gået op for mig, at det også er sådan stadigvæk i mit tilfælde. Og det er et uvæsen, og det gider vi ikke at have. Og det er derfor, vi skal have et sekulært samfund uden anerkendte trosamfund, og det er derfor, vi skal have en adskillelse af kirke og stat, og så er det ikke længere. Folk, de må tro på, hvad de vil, og de må forkynde, hvad de vil. Det skal bare ikke være noget, staten betaler til. Godt. Jamen, så var det alt for mig. Tak for i aften. nu vil jeg byde velkommen til aftens gæst, som vi har inviteret på anbefaling af en af vores faste gæster hernede, som så ikke er her i aften. Men han har måske set ham før, det ved man ikke. Men det er en professor i europæisk litteratur. Jeg troede, han var tysk professor, men det er så primært tysk litteratur. Og han skal fortælle os om Nietzsche, og jeg har selvfølgelig prøvet at dreje lidt henad, at det skal handle om Nietzsches religionskritik, men det ved vores ærede gæst meget mere om, hvad han vil fortælle om, sådan top down. Så velkommen til professor Christian Benne! Jeg er ikke
ikke vant til at stå på sådan på scenen, altså lidt frygtindgydende, som om vi forventer stand-up comedy og sådan noget, så det kan jeg ikke levere, men tusind tak for invitationen. Kan man høre mig? Ja, godt. Måske tager den lige op. Ja, det er måske lidt bedre. Jeg ved ikke, om jeg er den første, der lægger mærke til, at de mødes hernede i katakomberne. Lidt som de første kristne, forfulgte kristne i Rom. Det synes jeg er ret morsomt. Jeg vil måske begynde... altså, jeg tror, jeg er på vej til en forkølelse fra helvede, så ikke udlænden. Så det må I lige vide, før jeg går i gang. Men jeg tror, jeg skal sige noget, lidt om hvor jeg selv står i begyndelsen, for at adskille det lidt fra det, jeg har at sige om Nietzsche. Og så vil jeg tale om Nietzsche i resten af aftenen. Jeg anser mig ikke selv som ateist. Og det gør jeg primært, fordi jeg tror heller ikke på, altså jeg tror ikke på Gud. Jeg anser mig ikke som ateist. Jeg tror heller ikke på enhjørninger. Men jeg er ikke anti-enhjørning. Altså jeg synes, enhjørninger er sød. De har en rolle at spille. Og jeg tror, hvis vi ikke havde Gud, religion, så ville der være en masse skønhed, traditioner, ritualer, kunst, musik, som vi ikke havde. Så der er en vigtig rolle, som religion er at spille. Selvfølgelig skal religion, skal tro ikke have alt for meget magt. Jeg åbner lige min computer her. Så jeg vil også anse mig selv som laicist, som Simon sagde. Men det er ikke ensbetydende med ateisme, tror jeg også. Det spørgsmål, som jeg vil komme ind på i aften, er, om Nietzsche egentlig var ateist. Han er jo mest kendt for, tror jeg, især i Danmark, for det berømte citat, Gud er død. Og jeg vil tale lidt om, hvad den sætning egentlig betyder, og om det betyder, at Nietzsche var ateist. Jeg har læst Nietzsche 30 år, forsket om ham, skrevet om ham i 20 år, så det er lidt svært at formidle egentlig, så derfor vil jeg tænke, at jeg koncentrerer mig på den her sætning, Gud er død, og reflekterer lidt over den, og jeg vil argumentere for, at Nietzsche ikke var ateist i snæver sans, det er et ret kompliceret forhold, men at han i hvert fald var antikristen, så vi skal skelne mellem det antikristne og det antireligiøse. Var Nietzsche ateist? Når man læser Nietzsche, han skriver rigtig mange bøger, så vil man finde mange steder, hvor man godt kan argumentere for, at det er en ateist, der skriver sådan her. Han har blandt andet rigtig mange ateistiske vittigheder. Han elsker ateistiske vittigheder. For eksempel, Guds eneste undskyldning er, at han ikke eksisterer. Ja, så det er hans yndlings ateist, vits, som han har stjålet fra... Det er fint stand-up alligevel. Ja, det er måske alligevel stand-up, som han har stjålet fra Stendhal, den franske forfatter. Og så er en anden historie, som er faktisk... kan lide rigtig godt. Han fortæller en historie om en lille pige, som spørger sin mor, sig mig mor, er det sandt, at Gud er overalt? Og så siger mor, ja, det er sandt, Gud er overalt. Og så siger pigen, ej, hvor er det klamt. Ja, altså, det kan hun ikke lide, at Gud følger han overalt. Og Nietzsche siger i den forbindelse, siger han, altså måske skal vi basere vores moral og vores forhold til vores krop og så videre meget mere på den her lille pis naturlige skamfølelse end en stor moralteologisk system. Så på den måde er Nietzsche ateist, og han sympatiserer med ateister og skeptikere og agnostikere og så videre. På den anden side så interesserer han sig rigtig meget for forskellige religioner. Han er jo klassisk filolog oprindeligt, og den store modfigur mod Kristus, som han opbygger gennem sit værk, det er Dionysos, en græsk gud. Han er meget, meget
interesseret i den antikke græske religion. Han har noget godt at sige om forskellige steder i hans værk, om hinduisme, om buddhisme, om islam. Den eneste religion, han rent faktisk ikke har noget godt at sige om, det er kristendom. Og det vender vi os tilbage til, hvorfor det netop er kristendommen, der er så problematisk ud fra Nietzsches perspektiv. Men hvordan hænger det sammen, at man på den ene side kan komme af de her ateistiske bemærkninger og vigtigheder osv., og på den anden side har den her interesse i religion, i den græske religion, dyrke Dionysos-kulten osv. Og jeg tror, svaret skal findes i den her sætning, Gud er død. Gud er død betyder noget helt andet end at sige, Gud eksisterer ikke. Ja? Når man siger, at Gud er død, så implicerer det jo, at Gud på et tidspunkt har eksisteret. Så det er ikke et ateistisk sætning. Ja? Fordi jeg nægter ikke principielt Guds eksistens. Jeg nægter bare, at Gud fortsat eksisterer. Så Gud er død betyder, at han har eksisteret på et tidspunkt. Så der er en historisk udvikling, som bliver impliceret i den her sætning, Gud er død. Og det er også faktisk det, som Nietzsche interesserer sig for, det er religion og en bestemt tro, som en fase i en bestemt kulturs udvikling. Ja? Altså tro og religion hører til kernen af forskellige kulturer, og når den tro, som vi kan kalde Gud, vi kan også kalde det noget andet, så når den tror, når den dør, så dør den kultur også, og omvendt. Ikke? De to ting hænger sammen. Og faktisk er det sådan, at Nietzsche voksede op i en præstehjem. Han var præstsøn, så han kender det fra moderen med, man siger det på dansk. Og for ham, han blev ret tidligt ateist, antikristen i sine unge år. Og når man kigger lidt historisk tilbage til 1800-tallet, hvor kristendommen langt og bliver betragtet kritisk, og en ateistisk bevægelse kommer frem i hele Europa, så tror man tit, det hænger sammen med naturvidenskabens udvikling, ikke? Den moderne naturvidenskaben. Det er faktisk ikke sådan, det forholder sig. Hverken for Nietzsche eller generelt, fordi den første store skeptiske angreb på kristendommen og religion i det hele taget kommer fra de historiske videnskaber, fra filologien og fra historie. Og det kan vi allerede se hos Nietzsche. Nietzsche holder allerede et foredrag, da han er 17 år. Fatum og Geschichte hedder den. Fatum og historie. Og mange af de motiver, der optræder senere i hans værk igen. Pointen er, når de først er gået op for os, at religioner udvikler sig historisk. Ja, når vi har set, fordi vi har begyndt med at studere de historiske kilder, filologisk og historisk, så kan vi lige pludselig se relativiteten i det. Vi kan se, der er andre verdensregioner med andre religioner, som har deres historie. Og det er jo den relativitet, der i sidste ende ødelægger troen på det. Ja, der er ikke længere den ene Gud, men der er mange forskellige guder verden rundt, og de har alle sammen en historie. Og den her historiske relativitet, den kommer altså før naturvidenskaben i forhold til den destruktive virkning på troen og kristendommen. Det er meget vigtigt at forstå det. Og det er et motiv, som fortsætter sig allerede i Nietzsches første bog, som omhandler den antikke, især den græske kulturs nedtur, tragediens fødsel, 1869. Og for Nietzsche er tragediens nedtur, tragediens destruktion i det gamle Grækenland i virkeligheden et udtryk for
nedtur af hele den antikke kultur. Det er en tragedie, og en tragedie er ikke bare en kunstart, men det er jo nærmest en kultisk religiøs fest, som fejrer Dionysos, den græske gud, som står for livskraft osv. Vi kommer tilbage til det i samtalen, hvis I er interesseret i konteksten. Men i den forbindelse, der er der et citat, som hedder, ikke Gud er død, men den store Pan er død. Pan, den græske gud. Den store Pan er død. Det er for Nietzsche, den unge Nietzsche, sit udtryk for, at den græske kultur er ved at bukke under og dør. Og dermed kan vi se den her forbindelse. Gud er død. Det er et meget kort udtryk for, at en kultur er i sit sidste stadium, ligesom tragedien markerer begyndelsen af enden for den græske kultur. For den antikke kultur i det hele taget, det trækker lidt et langdrag i det romerske rige, men så kommer der en ny gud, der afløser de mange græske guder, især Dionysos, og det er den kristne gud. Og dermed er den antikke kultur afløst. Den første gang i Nietzsches værk, at sætningen Gud er død, rent faktisk findes, det er heller ikke i en kristen sammenhæng, men i et buddhistisk sammenhæng. Hans bog fra hans midterste periode, Den muntre videnskab på dansk, nummer 108, der fortæller han om, at man efter Buddhas død havde vist hans skygge i 1000 år, og hans pointe er, selvom Gud er død, så lever vi stadigvæk i dens skygge. Ja. Så Gud er død er egentlig bare et udgangspunkt. Alle ved, at Gud er død, men det er ikke der, hvor problemet ligger. Problemet ligger for Nietzsche, og det er ens egentlige bidrag, det er de konsekvenser, der er forbundet med, at Gud er død. Så hvis Nietzsche er, altså sagt på en anden måde, Nietzsche er måske berømt for den forkerte sætning, fordi Gud er død er på det tidspunkt, hvor han skriver om det, er en banalitet, og det er jo netop udgangspunkt for citatet, at det er en banalitet. Hans problem er, hvad gør vi med den viden, at Gud er død? Hvorfor ser vi ikke, hvad det har for nogle konsekvenser? Den mest berømte sted for det her citat, Gud er død, det er også i bogen De Muntre Videnskab. Det omhandler en lille anekdote om den gale menneske, som han bliver kaldt. Et menneske, som foregiver at være galt. Han løber ud på markedspladsen i byen og siger, Gud er død, og Gud er død, og ved I hvad det betyder? Og folkene rundt omkring ham, de ved, at Gud er død, men de har ikke nogen problem med det. Ikke? Altså, de siger, ja, tell me something I don't know. Ja. Altså, Gud er død. Fint. Og den gale mand siger, men forstår I ikke, hvad det betyder, at Gud er død? Hvad betyder det, at Gud er død? Gud er død betyder, at vi ikke har en basis for vores moral, for vores handlinger. Vi har ikke nogen legitimation. Altså alt, vi har opbygget af normative systemer, afhænger af en bestemt forståelse af, hvad man må, hvad man ikke må, afhænger af nogle kodifikationer osv. Og pointen er, hvis vi ikke tænker på det, hvis vi ikke tænker over det, hvis vi ikke har noget andet, vi tilstræber efter Gud er død, så ender vi i det, som Nietzsche kalder nihilisme, så i intet. Intethed, fordi mennesket vil hellere have noget, held intet end held ingenting. Jeg ved ikke, hvordan man kan oversætte det sådan på dansk. Men det er pointen. Man siger på et tidspunkt, altså 2000 år og ingen ny Gud. Ja? Altså det ville være så fint, hvis vi som afløser for den kristne Gud kunne have en ny Gud. Helst gå tilbage til den gamle Grækenland og få Dionysos på banen igen. Men det kan vi ikke længere. Det kan vi ikke længere. Så på den måde er Gud er død også en slags modernitetsanalyse. Ja? Netop fordi vi ikke længere kan opfinde nye guder, som erstatter den gamle gud af den afdøde
kristne kultur, så ender vi i nihilismen. Ja? Så ender vi i forbrugssamfund og hvad ved jeg, ikke? Altså, det kan man også læse i en af hans mest berømte bøger, Also sprach Zarathustra, endnu en religiøs skikkelse, Zarathustra, grundlæggeren af Zoroastra, troen, den gammel persiske religion, den første monoteistiske religion, der er en pointe med det. Og hvis I læser indledning, når Zarathustra kommer ned på markedet og prøver at fortælle folket, som man kalder de sidste mennesker, fortæller de sidste mennesker en ny lære om at leve uden Gud, så går det også fuldstændig galt. Godt. Lad os lige gå lidt tilbage og spørge, hvorfor er kristendommen egentlig så slemt, og hvad er så slemt med nihilisme? Hvorfor er det et problem for Nietzsche? Der er forskellige problemer forbundet med det. Et af dem er, at kristendommen kommer lige på det tidspunkt, synes han, hvor den antikke kultur blomstrer mest, og egentlig kan vi nu få, kunne vi have fået høsten af den antikke kultur, men det bliver sådan set udskudt til renæssancen. Kristendommen destruerer den antikke kultur, og den lever lidt videre i den mauriske, islamske Spanien, som det ikke hed på det tidspunkt. Men det er også derfor, han synes, islam er interessant, fordi islam i middelalderen opbevarer dele af den antikke kultur. Jeg mener, vi kunne ikke læse Aristoteles i dag, hvis det ikke havde været for muslimske lærte, der havde opbevaret og oversat disse værker. Det andet problem er den fase af kristendom, vi befinder os i. Altså kristendom ud fra Nietzsches analyse har været problematisk lige fra begyndelsen, men nu er vi ovenikøbet i en fase, som gør det fuldstændig uudholdeligt. Og det har noget at gøre med, hvordan kristendommen er blevet til som religion. Kristendommen har jo sine rødder i den jødiske religion. Og den jødiske gammeltestamentariske religion er for Nietzsche egentlig ikke som sådan et problem. Han er en stor beundrer af jøderne, også jøder af hans egen samtid, som han synes er de eneste, der kan stadigvæk redde Europa. Men det, der adskiller sig, det, der adskiller jøderne fra de fleste andre kulturer, det er, at præsterne bliver den højeste kaste, som man kalder det, eller klasse. Ja? Det er præsterne, der bestemmer. Og præsterne præger også en noget, som man kalder en asketisk ideal. Det vil sige, det, der er godt, det er at fornægte kroppen, det naturlige, kærligheden, det ånden, der tæller, det åndelige mod det kropslige, for eksempel. Ikke? Så det asketiske ideal, som bliver et slags norm for samfundet, fordi præsterne er den øverste klasse af forskellige grunde. Kristendommen starter som en lille jødisk sekt og bliver et tillægsstykke for de udstødte, for slaverne, for de undertrykte, som vi ved. Og det, der er problematisk i det, at det er fra Nietzsches perspektiv, at den her lille sekt, som bliver et tillægsstykke for slaver osv., den definerer sig selv og lever selv ud fra en modsætning til deres undertrykker. Det vil sige, de positionerer, de definerer sig
næsten udelukkende negativ. Det er noget, det er det, som Nietzsche kalder ressentiment. Altså de definerer sig ud fra en hadfølelse, og de hader alt, som de ser i de resterne af den antikke kultur, Rom og så videre, ja, deres romerske besætter. Og så opstår der en ekstrem farlig cocktail ud fra Nietzsches perspektiv, som kommer til at præge kristendom, nemlig forbindelsen af den asketiske ideal med den her ressentiment følelse. Ja. Ressentiment, at man bare hader, man er fuld af had, fuld af negativitet, samtidig vægter det åndelige meget højere end det kropslige, for eksempel, bliver en enormt farlig cocktail, fordi den formår at tage magten på en helt anden måde end tidligere, end andre kulturer har overtaget magten fra hinanden. Det er ikke længere krig og kamp og erobring, men det er en langsomt giftdød, kan man nærmest kalde det, indefra. Ja. Hvordan erobrer kristne, de kristne Rom? Altså, de kristne er, som jeg sagde, en lille forfulgt sekt i katakomberne i Rom. Hvordan i alverden formår de at overtage magten og selv blive til magtens centrum i Rom, hvor de så installerer deres overhoved som verdens centrum? Hvordan formår de det? Fordi de gør det ikke med våben, men de gør det gennem en meget, meget perfid instrument, som Nietzsche kalder det, sådan lille ordspil med perfidem gennem troen, nemlig gennem fortolkning og omfortolkning. Det er sådan set den præstearven. Ja. De omfortolker simpelthen indefra værdierne af den gamle, resterne af den gamle græske og romerske kultur. Så det som var godt og ædelt ud fra en antik forståelse, det bliver lige pludselig det onde. Og det, som en romer ville have set ned til, det bliver lige pludselig det gode og det, man skal efterstrebe. Ja? Så den kristne moral starter liv som en omfortolkning, en reevaluering af de gamle antikke værdier og idealer. De gør det indefra, og det gør det også, fordi de gør det på en meget, meget subtil måde. Gør det meget, meget svært at komme af med igen. Og i Nietzsches perspektiv lever vi, altså nu taler jeg om Nietzsche samtidig, sådan set i efterdønningerne af den kristne kultur, hvor vi sådan set erkendelsesteoretisk ikke længere tror på Gud, eller mange ikke gør, at Gud findes. Men vi har det meget, meget svært med at skille os af med alt andet. Altså den moral, det livsførelse, de grundlæggende værdier, som kristendommen har præget. Og det er den enige kamp. Ikke? Altså det er nemt nok at sige, Gud eksisterer ikke. Men det er svært at sige, hvad gør vi så i stedet for? Hvad baserer vi vores medmenneskelighed på, for eksempel? Er det for eksempel nok med den lille piges skamfølelse? Ja? Hvordan organiserer vi det i praksis? Det interessante er, at meget kompliceret diskussion, at selvom Nietzsche er så anti-kristne, så har han faktisk en svaghed for Kristus selv. Kristus-skikkelsen. Altså, Kristus for ham er, han kalder ham en idiot. Og det er en idiot i forhold til Dostojevskis roman, Idioten, hvor de spiller en stor rolle. En idiot, som egentlig ikke rigtig ved, hvad han laver. Ikke? Så det er egentlig ikke Kristus skyld, at kristendommen udvikler sig, som den har gjort. Det er mere en paulinsk problem. Ikke? St. Paul og hvad der er den paulinske kristendom og kristendom som institution og som magtfaktor. Og derfor findes der også nogle kristne Nietzscheaner. Men altså for ham er Kristus et stort spørgsmålstegn og et stort problem, at Kristus har kunnet
jeg blev udnyttet til, til den her slavemoral, der har udviklet sig. Så hvis vi lever i de her efterdønninger, Gud er død, og vi lever sådan set i skyggen af den afdøde Gud, og har ikke rigtig noget at holde os fast i, hvad kan vi så gøre? Hvad kan vi så gøre, hvis vi ikke samtidig kan opfinde nye guder i stedet for? Og det er her, hvor der sådan en meget misforstået tanke kommer ind, nemlig tanken om ordmennesket, übermensch, som vi sikkert, eller nogle af jer måske har hørt om, et begreb, som blev udnyttet i nazisterne, herremennesker osv. Det er slet ikke det, som Nietzsche mener. Fordi hans indsigt er, at hvis Gud er død, så er mennesket også død. Fordi det menneskebede, som vi har og har haft, den er så tæt knyttet sammen med den forestilling om Gud, vi har haft, at i det øjeblik, hvor Gud død, så døder mennesket også. Og hvad bliver der tilbage? Hvad bliver der tilbage? Og han siger, at alle mennesker, hvis når vi kigger igen historisk, relativerende, når vi kigger igen historien, alle mennesker, alle kulturer har sat sig et mål uden for sig selv. Det har aldrig været nok for mennesket at bare spise og hvad ved jeg, ikke? Altså, der har altid været en højere, en dybere mening, men altså det, altså en højere mening, og højere mening betyder ikke en transcendent mening nødvendigvis. Noget, der er ud over mig selv. Så hvis det ikke kan være et gud på grund af historisk relativitet, naturvidenskab, erkendelse osv., hvad kan det så være? Og Nietzsche mener netop, at vi ikke kan fastfryse det menneskesyn, vi tilfældigvis er endt med, den menneskesyn, som stadigvæk er meget præget af kristendommen, den kan vi ikke fastfryse for altid. Vi skal åbne menneskebegrebet. Vi skal finde en vej ud af den situation, vi er inde. Og det er det, han kalder som symbolisk ordmennesket. Ja? Og med ordmenneske mener han, vi ved ikke, hvad det er, men han mener, vi, det menneske, som eksisterer nu, os, vi skal opfatte os ikke som historiens slutpunkt. Fordi hvis vi gør det, så er det egentlig stadigvæk en kristen tankegang, ja? Som har den her teleologisk lineært udvikling, hvor vi ender med mennesket som udskabt end historien. Ikke? Men vi skal opfatte os som bro, siger han, som bro hen til noget andet, som vi kalder übermensch. Og übermensch er ikke en ophøjet herremenneske, men über i den forståelse, at den transcenderer den nuværende menneske, den går videre. Hvad det nu måtte være, det ved vi ikke. Ja. Og det pointen med det er, at den her übermensch er netop ikke en gud længere. Fordi Gud er død, og forbliver død. Altså Nietzsche kan ikke se en mulighed for sådan et genopleve Gud. Hvis vi kunne det, havde en ny tro, en ny kultur, baseret på en stærk, måske helst livsbekræftende Gud, ligesom Dionysos. Og det er måske lidt den lille utopi, han havde i sin ungdom i begyndelsen, hvor han troede, at Richard Wagners musik, opera vil indlede sådan en ny dionysisk tidsepoke i Europa. Men det gjorde det ikke. Så det Nietzsche er sådan en analytiker, siger, hvis det ikke kan være det, så må det nødvendigvis være ordmennesket, så må det være noget, der er hinsides det, vi er nu. For det vi er nu, det er simpelthen et produkt af en syg, forgiftet kristen kultur, som stammer fra den her farlige cocktailblanding af det asketiske ideal og ressentiment. Det var sådan set Nietzsches religionskritik, som I bad mig om at tale om i meget, meget korte træk. Og min pointe var, at Nietzsches religionskritik
er ikke et kritik eller religion som sådan, men kritik af en bestemt religion på et bestemt historisk tidspunkt og nogle bestemte overvejelser. Alt det kan I spørge til og uddybe, eller jeg kan prøve at uddybe, men jeg har ikke forberedt på det her stand-up, jeg har forberedt en afsluttende vittighed, det er måske heller ikke så sjovt, så, men altså jeg vil sige, måske afslutningsvis, læs Nietzsche selv, og tror ikke på, at Nietzsche, og det er måske den største misforståelse, mange, at Nietzsche er en profet, eller vil gerne være en profet. Ja, specielt med, altså sprach Zarathustra, den der, han parodier, det er en parodi af religiøs sprog. Han er utrolig parodistisk, specielt når han lyder meget, meget profetisk. Han taler i mange forskellige stemmer. Det er meget sjældent, at Nietzsche i sine skrifter virkelig taler som Nietzsche. Han har nogle masker på, det taler han, det skriver han selv om. Ikke? Han har en maske efter en maske efter en maske. Så det, selvom det nogle gange er nemt, og som du sagde, sjovt at læse, så skal man huske, at det er forskellige masker. Det er et maskespil, som er værd at bruge lidt tid på at tænke over, frem for at tage det som åbenbaring. Mange tak. Jamen, tusind tak. Det var vildt interessant. Jeg har jo en havlby af spørgsmål, men der skal også være til andre. Men jeg synes, altså nu er det ikke fordi, at jeg er biased, fordi vi sidder i et sidste selskab, men jeg synes, det lyder lidt som om, at Nietzsche måske alligevel var ateist på en måde. Måske lidt kulturkristen, at han synes, at religion var meget godt, men så var han mere fan af den gamle græske religion end den kristne. Og, og den religion, han ligesom kritiserer, det er den organiserede religion, det der med præsten og de aggressive religioner, altså at kristendommen begynder at missionere og så videre. Så jeg vil stille dig to spørgsmål. Var han egentlig ikke ateist? Den ene ting. Fordi han troede ikke på en Gud som sådan, men den der Gud var ligesom et fælles menneskeligt, altså her vi kommer ens overens om, hvad der er moralsk rigtigt. Den ene ting. Og så er der et citat i hans bog, der hedder Antikrist, og jeg har altså ikke læst alt med Nietzsche, men jeg har læst udvalgte ting, og jeg læser selvfølgelig Antikrist, den kan jeg anbefale. Der er der et godt citat i, hvor han siger, at tro betyder ikke at ville vide. Så han er ret kritisk over for det her med, altså han er både lidt videnskabelig, og så er han tror ikke på en egentlig Gud. Jeg ved ikke, om der er noget klart spørgsmål i det her, men altså... Altså det første var klart, det andet er jeg ikke helt sikker på, hvad jeg har forstået, men... Men det første, altså der kommer lidt an, hvis din definition på en ateist er, at en ateist er en person, som ikke tror på, at Gud findes, så vil jeg sige, ja, så var en ateist. Men altså, det syntes jeg var en lidt underkomplekst forståelse, måske af ateisme, så... Men så kort kan vi besvare det. Men ja, hvis det er nok til dig. Så... Det er godt nok til mig. Men prøv at lige... Ja, det andet citat... Sige det citatet igen fra Antikrist. Jeg mener, han siger, at det at tro, det er det samme som ikke at ville vide noget. Altså, at man vælger faktisk at tro på noget, i stedet for at sige, jamen, jeg vil vide, om noget er rigtigt. Har jeg husket det citat forkert? Ja. Altså, fordi ja, jeg tænker ja. Selv, at jeg er en ateist. Jeg er selv tidligere troende. Og det var tit, fordi folk, de sagde, jamen, det skal jo helst være sådan. Jeg vil ikke være ateist. Det var det mest rådende, man kunne være. Men jeg måtte jo til sidst bare indrømme, jamen, man kan jo ikke tro på noget, uden at vide det. Altså, man er jo nødt til at vide det. Og hvis ikke jeg kan få det svar, jeg vil have,
så må jeg leve med det. Og hvis svarene er nogen, jeg ikke har lyst til at få, så er jeg også nødt til at leve med det. Lidt ligesom hvis man går til lægen og får at vide, at man lider af en eller anden sygdom, man ikke har lyst til at lide af. Det er et dårligt udgangspunkt, men man er jo nødt til at få, altså face the truth, ikke? Ja, altså det er et meget godt spørgsmål, og det rører lidt ved kernen af det, der er også kompliceret i Nietzsche. Fordi på den ene side er han en stor tilhænger, især også i Antikrist, af det, som man kalder intellektuel retskaffenhed, intellektuel rechtschaffenhed, det vil sige, hvordan kan man give sig tilfreds med det her, altså hvordan kan en teolog, altså hvis jeg ser, hvordan en teolog arbejder og argumenterer for at kunne løbe op en mur, altså det gør mig rasende, ja, ikke? Altså vi ved så meget i dag, altså hvordan kan man argumentere for det, så det er meget, meget kritisk for. På den anden side er han også kritisk for en ensidig forherligelse af viden. Og det at ville vide, det er i sig selv allerede muligvis et tegn på nihilisme. Fordi der ved man ved gerne noget, som er uden for jorden, for livet. Og det er jo den måde, som den græske kultur dør, tragedien dør i det øjeblikket, hvor Sokrates kommer på scenen og efterspørger alt og alt, og han vil gerne vide, selvom han ved, at han ikke ved noget, men han vil gerne. Så det her trang til viden på bekostning af alt andet, ikke? Det er lige så problematisk. Og det gør det også, det var også det, der gjorde sådan set den antikke kultur, den græske kultur, moden, så en moden frugt, som kristendommen kunne bare plukke, den var forberedt. Han kalder kristendom er platonisme for folket. Ikke? Altså det Platon, der allerede forberedt, at kristendom skulle bare plukke den her frugt, fordi der var allerede lidt for meget fokus på viden. Og det her med at ville noget, altså der er også, nu ved jeg ikke, hvor, altså jeg vil ikke gøre det for sådan fagvidenskabeligt, altså han var i sine unge år meget påvirket af Arthur Schopenhauer og hans viljes metafysik, og Schopenhauer valgte den vej at sige, altså den bedste måde at leve på er egentlig at fornægte viljen, og sådan set helst tilstræbe en slags buddhistisk nirvana, eller nirvana-agtig tilstand. Ja, der var Nietzsche modsat, ikke? Der var, og det den vej vil Nietzsche netop ikke gå. Men viljen må ikke bare være en viljen til viden. Fordi den vilje til viden, og det er jo netop den dialektik, som gør det så svært at komme af, for eksempel med kristendommen. Fordi kristendommen, og også på grund af sine jødiske rødder, har gjort verden og tænkning meget mere subtilt. Og de, altså, på den måde har egentlig kristendom har også forberedt muligheden for at være videnskabsmand. Ligesom kristendommen har også, altså det er en paradoksi, han siger, at kristendommen, som er vokset ud fra had, vælger kærligheden som sin symbol, Kristus. Ikke? Mm. Og det er sådan det perfide, ikke? Altså kærligheden, selvopgivelse, Kristus bliver symbol for en religion, som bygger på had. Og det er der, hvor han synes, det bliver svært. Ja? Ligesom med viden. Altså viden i sig selv er heller ikke det, som vi udelukkende skal stole på. Fordi når vi gør det, så gør vi egentlig allerede kristendomsæringer. Mm. Jeg er glad for referencen til Idioten, som er også en af mine absolutte yndlingsromaner. Altså, den skal alle læse, næste efter de har læst 1984, men det er en helt anden diskussion. Men det her med Kristusfiguren, som ikke selv kunne gøre for, at Paulus han perverterede den, altså, det betyder jo, som jeg ser det, at Nietzsche, det han kritiserer, det er den organiserede religion, det er den udfarende religion, et religionssystem. Altså, det er måske faktisk det totalitære væsen, der er en religion. Er det rigtigt forstået? Ja, altså. Og jagten på, at det der med, at viljen, jagten på ren vilje, er lige så problematisk, så vil han ikke have religiøsitet ind i stedet for. Han vil måske bare have noget andet. Altså, jeg tænker på det dionysiske. Han vil måske have bare fest og gang i den, og
noget transcendens, altså kunst eller nydelse, eller hvad det kan være? Altså var han sådan, en fortidig hippie-type? Ja, altså det med hippie kommer jeg tilbage til, men altså, okay. det kommer an på, hvad du mener med organisation. Altså den græske religion var jo også organiseret i høj grad. Altså man organiserer de her festspil, hvor man viser tragedierne, og det er jo ikke bare en kunstnydelse, men det er en ritual, et religiøs ritual. Men det er jo ikke sådan at sige, top-down organiseret fra et præstestyre, ikke? Det er det, du mener. Ja. Men det er sådan masserne sådan set, i publikum, tragedisk publikum, er selvorganiseret. Ikke? Altså de føler sig som del af en større enhed. Ja, de kunne have været deres favoritgud, eller... Ja. De kunne vel have deres hver favoritgud, ja, eller... Men, det var ikke missionerende. Nej, nej, selvfølgelig. Selvfølgelig. Der er en afgørende forskel. Det med hippie er interessant, fordi Nietzsche blev jo meget, meget vigtig forfatter for netop for hippiebevægelsen. Også dens forløber allerede omkring 1900, der er sådan en berømt... bog af en amerikansk filosof, Alan Bloom, The Closing of the American Mind, som skyder al skylden for hippie og 68 og så videre. Det er alt sammen Nietzsche skyld, altså hele modernitetens problemer, det og popmusik, ikke? Altså han siger, altså uden Nietzsche havde vi ikke det her forfærdelige popmusik, og så videre. Så, altså, problemet er med Nietzsche, han er... Altså, der er ikke den bevægelse, der ikke har sådan sagt, ført sig selv tilbage til Nietzsche på en måde. Altså, man kan bruge Nietzsche til alt muligt. Altså, så det er næsten svært at undgå. Det er de mest modstridende retninger, om det er fascister, kommunister, hippies, jødiske sekter, altså frimurer, altså jeg ved det ikke. Altså det, ateister sågar. Ateister. Og derfor, men alt, der har en menisme, ikke, er alt en bestemt prisma. Altså, Nietzsches ambition er perspektivisme, kan man sige. Altså, og derfor, han kan netop ikke fastlægges på en bestemt perspektiv. Derfor taler han med så mange forskellige stemmer. Derfor skal man læse også forskellige værker fra forskellige perioder for at få den her flerstemmighed med, og pas på med ikke at tage ham for seriøst. Eller? Ja. Altså ikke bruge ham som erstatning for en, som religionserstatning. Ja. Så Nietzsche er ren pop, kan vi høre fra nogen. Altså okay, han må have fat i noget i hvert fald, hvis alle kan bruge dem, kan man sige. Ja, jeg tror, vi skal lade nogle spørgsmål gå ud til publikum, og nu har vi som sædvanligt glemt at få mikrofonen ud, så det ikke været søde at tale højt og tydeligt og stille et kort spørgsmål. Og der er en finger dernede. Hvad adskiller det biologiske budskab eller kultur fra nihilismen? Nej, men nihilismen har jo netop intet mål i sig selv, den vil intet. Og den nihilismen er en betegnelse for simpelthen den her nedtur, hvor man ikke vil noget som helst, altså hvor det dionysiske er det fuldstændig modsat, altså en viljen i sin højeste form, som samtidig sådan set lærer at disciplinere sig selv. Det der kendetegner den græske kultur, er at den her store vilje, altså alle de drifter, vi alle sammen har, alle mennesker har, at de på en måde bliver æstetiseret, og de sådan set sublimeret, for eksempel i en tragedie, hvor som alle fester til. Og det er den berømte ligevægt mellem det dionysiske og det apollinske. Ja? Så det er heller ikke, det dionysiske ikke, at vi lader alle drifterne løbe løbsk, og så skal det alt være fest og herlighed. Men festen har også sine rammer. Det er derfor, det bliver sådan en æstetisk nydelse. Nihilismen er slet ikke i stand til at skabe noget nyt. Nihilismen bruger substansen op. Ikke? Altså, du kan se den bedste
modsætning der, hvis du læser, hvordan festen bliver skildret i hans bog Tragediens fødsel, sammenlignet med fortalen for, altså sprach Zarathustra, en skildring af den sidste menneske. Den sidste menneske er en, der netop ikke har store fester, men han har sine, hedder det, sine små lyster. Han tager lidt narko her og der, ikke? Altså han går lidt på arbejde, men heller ikke alt for meget. Altså han går ikke rigtig op i noget som helst, ikke? Altså han lever bare som et dyr, som har menneskelige muligheder, men som ikke har hverken de store glæder eller den store sår. Det sidste menneske forsøger at forhindre at smerte, for eksempel. Derfor tager den sidste menneske altid smertestillende midler. Så man må ikke have smerte, derfor har man heller ikke store glæde. Altså den sidste menneske er det her nedmodige, som måske, Nietzsche siger, altså ikke, ligesom en, hvad hedder det på dansk, sådan små insekter og små dyr, ikke? Altså, de overlever os til sidst, ikke? Altså, og det er blandt andet derfor, han kritiserer darwinismen, evolutionsbiologien, og i dag vil evolutionsbiologerne faktisk sige, at Nietzsche havde ret, fordi der var en udbredt misforståelse af Darwins evolutionsteori om survival of the fittest, at den stærkeste overlever altid, ikke? Og Nietzsche siger, det modsatte er sandt, det er ikke altid den stærkeste, der overlever, men den, der er bedst til at tilpasse sig, ikke? Og nihilisten er god til at tilpasse sig, ja? I dag kan vi se, altså egentlig er det en udbredt misforståelse af evolutionsbiologien i slutningen af 1800-tallet, også Darwin selv, survival of the fittest, som jo ordentligt købet bliver omvendt og omfortolket til sådan en slags socialdarwinisme, at også i menneskelig verden er den stærkeste overlever. Det er en misforståelse af evolutionsbiologien, så det er ikke den stærkeste, der overlever, ikke the fittest, men den, der er bedst tilpasset den verden, han eller hun. Darwin er også blevet misbrugt, ligesom Nietzsche er, kan man sige, ikke? Og de kommer ja, i den samme bølge, kan man sige. Og det betyder jo også i virkeligheden survival of den mest tilpassede. Og det var jo ikke Darwins egen. Der er en hånd lige her. Velkommen først. Vi tager dig først. Så. Det er sådan bare, da Nietzsche levede, der var kristendommen jo godt etableret i Tyskland. Okay. Forstod den kristne kirke hans budskaber og modarbejdede de ham på nogen måde, eller forstod de ham ikke? Hvordan? Jeg vil sige, altså selvfølgelig i Nietzsches egen tid er kristendommen selvfølgelig stadigvæk udbredt og så videre, men jeg vil sige, at han kommer selv fra et præstehjem, og han er opfostret på et universitet, og han er videnskabsmand for de første 20 år af hans virke, før han blev sådan fri filosof. Og i de kredse, hvor han færdes, der var altså ingen kristen. Altså de filologer, som han læste hos, de var stolte at være ateister, faktisk. Mm. Richard Wagner, en stor komponist, som han beundrede så meget, som var hans første sådan store fascination. Han var ateist. Det var der, hvor de falder ud, kan man sige det, hvor de bliver udvandret senere hen i livet, fordi Nietzsche tænker nu, siger han, kryber Wagner til korset, og er blevet kristen igen. Tyskland er også landet for Feuerbach og hele, altså alt det her, altså der var også en udbredt og han kommer fra filologien, fra historievidenskab. Hele Europa var bred af Renan, altså Nietzsches bog Antikrist har en forløber, Renans L'Antichrist, altså en historisk relativistisk forsøg for at vise, hvor at religion og kristendom er et historisk fænomen. Altså der er meget, meget udbredt
og så kommer evolutionsbiologien, naturvidenskab, der er meget udbredt forståelse for, at Gud er død. Så det er ikke en nyhed i sig selv. Ikke? Samtidig har vi jo i Nietzsches egen levetid en stor kulturkamp mellem protestanterne og katolikkerne i Tyskland. Men altså, det er ikke sådan, at han står helt alene med en ateistisk budskab, som ingen forstår tværtimod. Og så er det et spørgsmål fra dig. Ja, det er jo i virkeligheden det modsatte af, hvad du stillede før. Fordi jeg synes, at alt, hvad du har sagt, alt, hvad du har sagt indtil nu om Nietzsche, der kunne man lige så godt tolke det som, at Gud er en realitet for ham. Det er en del af hele hans tankevæsen. Men at når man ikke dyrker Gud længere, så visker Gud, og så dør Gud. Og det er måske derfra, at overmennesket så skal komme. Så var han ateist, eller var han måske snarere netop en, der havde et meget kraftigt gudsbegreb, som han gjorde op med på en eller anden måde? Ja, men altså, derfor har jeg jo sagt, altså, det kommer altid på, hvad man forstår med ateisme. Hvis man forstår ateist som en, der ikke tror på, at Gud findes, så var han ateist. Han tror ikke på, at Gud findes, men altså, der er noget tilbage af den tro på den kristne Gud, nemlig en bestemt moral og moralfilosofi. Ikke? Og det påvirker alle dele af vores liv, og selv for eksempel vores politiske overbevisninger. Der bliver han også meget provokerende, og der taler også, han også med forskellige stemmer. Så for eksempel, at alle skal have den samme stemmeret for et parlamentsvalg, ikke? Det vil han fortolke allerede som et kristen fordom, at alle skal være lige. Ikke? Altså det siger, det er jo en kristen tankegang, alle er lige. Hvor kommer det fra? Hvem har haft den idé, at alle er lige? Det troede man ikke på i Athen, 5 BC, ikke? Der var slaver, det var sådan set basis for hele samfundet. Så var der de frie, og så var der filosofer, og så videre, så der var, alle var ikke lige. Så vi siger, alle er lige. Den tankegang, alle lige, alle skal have det samme stemmeret til parlamentsvalget for eksempel, det er et produkt kristendom. Og hvis vi godt kan lide det, men vi tror ikke på Gud, så skal vi på en måde finde en anden legitimation for det. Jeg taler ikke som mig selv, jeg taler en parafrase af Nietzsche, ikke? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Altså, Gud er død, men ligesom skyggen, som jeg så sagde i Den Muntre Videnskab nummer 108, ligesom Buddhas skygge, lever vi i den skygge her. Eller det, der er visnet, det der engang var et levende Gud, men nu er bare ikke at visne. Ja, men altså, så lad os kalde ham en zombie, ikke? Altså han er død, men uddød. Det kan man måske godt sige. Altså, det er en zombie-teori, som Nietzsche har. Fordi du har ret i, at, og det er derfor, jeg sagde, det var lidt kompliceret. Altså, at sige, at Gud er død, betyder netop ikke, Gud eksisterer ikke. Fordi han eksisterer, har jo eksisteret, og på en måde eksisterer. Ligesom et dødt menneske eksisterer stadigvæk for os. Hvis vi har haft et familiemedlem, som har været vigtigt for os, som er døde, så vedkommende jo død fysisk set, men lever jo stadigvæk i vores ændringer, måske i vores værdier, og hvad ved jeg, ikke? Jeg tænker her, forskellen er så måske, at Gud ikke har levet, men fordi at mennesker har skabt Gud og levet, som om Gud eksisterede, så har han altså på en måde eksisteret, i hvert fald som en realitet for mennesket. Så man ikke eksisterer, altså det ontologiske argument, ikke? Men nu, altså det var for sindssygt en forudsætning for mig at sige, altså det er jo klart, altså når jeg siger, at Gud eksisterer, så betyder det ikke sådan set rent naturalistisk, fysisk ontologisk. Ja, så er det, altså at Gud er i enhver tid en menneskelig skabning, det er jo den naturlige udgangspunkt for Nietzsche, ikke? Altså Gud bliver skabt kultur, for de mennesker har brug for det. Det lyder lidt ligesom Einstein, der også taler om en større orden i universet, og så siger han, så lad os kalde det Gud.
uden at jeg har noget bedre ord for det, og derfor er der mange i dag, der tror, at Einstein han troede på Gud, selvom han var ateist. Altså, kan man sammenligne det med det? Det ved jeg ikke, men det, sådan lyder det på mig i hvert fald. Er der flere spørgsmål nede fra salen? Der må være nogle stykker. Det vil jeg da tro i hvert fald. Jeg havde en zillion spørgsmål. Der er et dernede bag dig. Er det mig, du peger på? Det er dig. Ja, det er selvfølgelig dig, jeg peger på. Okay. Du nævner et par gange den her anekdote eller lille vits, som Nietzsche har om den lille pige, der føler sig overvåget af en allestedsende verden. Og du omtaler hendes reaktion som skamfuld. Det har du sagt et par gange. Er det Nietzsche, der tolker hendes reaktion som skamfuld, eller er det dem, der læser Nietzsche, der tolker den som skamfuld? For jeg vil jo bare sige, at hun sætter en grænse og føler sin privatsfære invaderet. Ja, nej, men det er Nietzsche, der bruger udtryk skam, charm, ikke? Altså, og det er derfor, han fortæller det, altså, at den lille pige siger, ja, hun synes, det er klamt, eller... Altså uanstændigt, unanstændigt på tysk, ikke? At han er overalt. Og det fortolker han som en slags, ikke som en undertrykt kristen skam, men en lille, det er netop pointen, at det er en lille pige, som ikke er så påvirket samfundets doktriner endnu, og som hun stadigvæk stiller spørgsmål, ikke? Hun det er jo allerede sådan en meget kritisk og skeptisk spørgsmål, at hun tager det ikke for gode varer, det som moren og læreren og præsten fortæller om Gud, og som hun siger til sin mor, er det virkelig sandt, at han er overalt? Altså, det er jo en ret god bemærkning, ikke? Og så konfronterer hun jo det ene moralske påbud og det ene tro, Gud er overalt, med den her moralske, viktorianske moralforestilling, man altså om anstændighed og så videre, ikke? Så det, jeg synes, som Nietzsche ser og godt kan lide, og som man fortolker som en mere naturlig form for skam, end en slags doktrinær form for kropsforskrækkelse, for eksempel. Og der er et spørgsmål her. Du sagde for lidt siden, at ifølge kristendommen er alle lige. Det passer da ikke. Det er ikke som jeg sagde i begyndelsen. Altså, når jeg ikke taler eksplicit om mig selv, så parafraserer jeg Nietzsche. Ikke? Så, jamen, siger Nietzsche, at ifølge kristendommen er alle lige. Altså Nietzsche ser, altså vi skal være lidt forsigtigt her. Nietzsche er uddannet filolog, som har i 20 år været ekstremt omhyggeligt med de mindste detaljer, sproglige detaljer. Derfor tror han, at han godt kan tillade sig i andre sammenhænge at være sådan set the big picture guy, ja? Altså, og der er mange ting, hvor eksperter og alle andre vil sige, altså det passer nu ikke. Det passer heller ikke det, som man siger om den græske tragedie. Alligevel har det været enormt vigtigt som teoretisk udgangspunkt, så kan man diskutere detaljerne. Men det her med det egalitære princip, han ser i kristendommen, det er Nietzsches egen overbevisning, netop i kraft af dens genealogi, dens fremkomst som en slags slave-religion, ikke? som lever af ressentiment over alle, der er sat orden, at kirken og kristendom selv indfører hierarkier igen, det er et andet spørgsmål, ikke? Og derfor er han som lutheransk præstesøn faktisk meget mere begejstret for den katolske kirke, ja? Altså, han har et meget stort problem med Martin Luther, for eksempel, fordi Martin Luther, han tog kristendom lige pludselig alvorligt igen. Det var hans store problem. Og Nietzsche siger, altså, den katolske kirke, lige før protestantismen, lige før reformationen, den var egentlig, den havde udhudet kristendommen indefra.
Ja? Altså, det er derfor, renaissancen, som er jo en tilbagegang til antikken, starter i Italien, i de italienske byer, og paven er blevet en fuldstændig værtslig magt med store hierarkiske grunde, så der vil jeg give dig også fuldstændig ret i. Og det er netop fordi, den katolske kirke har med vilje også glemt den her egalitære kristne budskab, og så kommer den her bondedreng, siger Nietzsche, Luther, og tager det alvorligt, ja? Tager kristendom alvorligt igen, og dermed igen destruerer en mulig genkomst antikken, i hvert fald i Nordeuropa. Ja? Altså, jeg ved ikke, om det var dit spørgsmål, om vi har afbrudt dig, det må du undskylde, men var der var det noget i den retning, du vil spørge? Altså, Luther er da i den grad den person, der har genindført kristendommen som en undertrykkende slavereligion. Han mente jo, at jøder skulle massakreres. Han mente, at homoseksuelle skulle massakreres. Han mente, at bønder skulle massakreres. Ud fra det synspunkt, okay, så fik de et bedre liv i himlen. Kristendommen har da altid været en undertrykkende religion. Kristendommen har da aldrig været slavernes religion. Se på USA, hvor mange millioner negerslaver har det kristne USA ikke skabt. Kristendommen har da altid været en dybt undertrykkende religion. Lige fra Jesus selv, der sagde noget, som ingen ved, kender i dag, fordi ingen læser Bibelen. Jesus siger jo udtrykkeligt mange gange, dem der ikke tror på mig, fører dem hen foran mig og slår dem ned, mens jeg ser på dem. Det er kristendommen. Man kan læse rigtig mange ting i Bibelen, men altså, men jeg vil skælne med det, som Nietzsche forstår som kristendommens kerne og de rent faktiske historiske udviklinger. Ja? Altså, det er jo klart, at kristendommen har været en undertrykkende religion, også politisk, med politisk magt osv., men det er ikke Nietzsches problem, eller Nietzsches hovedproblem. Nietzsches hovedproblem er den livsanskuelse, der ligger bag kristendommen, og som kan føres tilbage til dens oprindelse som en religion, som jo var ikke statsreligion i Rom, men en religion af forfulgte slaver osv., og bliver præget af den her, som man kalder det, slavemoral derfra, forbundet med præsteklassens asketiske ideale. Det er der, hvor han ser kernen af problemet. Ikke så meget misbrug af politisk magt osv. Når vi taler om Nietzsche. Hvad vi andre ellers må synes om kristendommen og den historiske religion, det er et andet spørgsmål. Vi har et hernede. Ja. Det er bare lige en kommentar til herren der lige nævnte det med kristendommen. Jeg kan godt se, at man ikke mener, at det er det kristendom, så alle lige, det kan alle godt blive enige om. Men der er også det med at blande historie og religion sammen. Fordi når du siger, at ifølge kristendom, så skal jøder og homoseksuelle alle de her dræbes, men det er jo ifølge kristendom heller ikke dem, man taler om, når man siger, at alle er lige. Den sætning, hvor han siger, at ifølge Gud er alle lige, så er det fordi, at alle kristne er Guds børn, og alle kristne er syndere. Og på det punkt er de alle sammen lige. Men vi er meget gode til at tage vores 2019-års briller på, og så læse Bibelen, og det kan være meget svært at se, at vi kan se den her lighed, men hvis man ser det fra bibelsk og ikke historisk, så kan man jo godt se det fra Nietzsches side, at han prøver at finde den religion, han har lært, og sætte det i et andet perspektiv. Der er måske, hvis det hjælper det. Altså, hvis man historisk ser lidt tilbage op, sammenligner det med den jødiske religion, som kristendommen er vokset ud af, så kan man sige, altså jøderne er det er Gud udvalgte folk, og man kan ikke bare blive jøde.
Ikke? Altså man kan ikke bare sige, at konvertere i morgen er jøde. Men det kan man med kristendommen. Og det handler om en principielt lighed, ikke om en faktisk lighed. Og lighed kan være en lighed foran Gud, kan være et kristent argument. Og Nietzsche sådan set sammenligner det her med den antikke, græske, især romerske religion, jødiske religion, og så sætter han også med islam, buddhisme, hinduisme osv. Ikke? Men er det ikke noget af det, han netop kritiserer, hvis jeg husker rigtigt, de antikriste? Altså, man kan i øvrigt godt forstå, at folk kan misforstå, hvis man læser ham ude i kontekst. Fordi han, der taler han altså om jøden, som ikke så godt, men der mener han altså ypperste præsten. Ja. Og dermed mener han hele det der hierarki, der opstår i den monoteistiske religion jødedommen. Men der, den var så trods alt ikke udfarende. Så kommer kristendommen og aflyser det og bliver ligesom udfarende, missionerende, invasiv. Mm. Er det ikke det, der er hans kritik? Det er en stor del, eller ja. En vigtig del af kritikken. Ja. Ja. Er der flere spørgsmål derude? Det kan ikke passe. Der er et eller andet bag. Det er egentlig bare sådan et spørgsmål til din ordbrug, i hvert fald i starten, hvor at jeg opfattede som om, at du brugte ateist og antiteist sådan lidt mixet sammen. Ateist og? Og antiteist. Ja. Altså hvor at det for mange, i hvert fald lige nu her, er blandt mange erklærede ateister, er en vigtig distinktion, fordi man kan være ateist, det er sådan ret binært, enten tror man eller så tror man ikke, og så er der antiteist, som er en skepticisme over for religioner og organiserede religioner. Ja. Så det, nu har du så efterfølgende svaret lidt på, hvordan Nietzsche han nok var ateist, og så også antiteistisk. Hvad var dine tanker i forhold til at bruge det? Men altså, jeg vil nærmest give det et spørgsmål tilbage, fordi altså, jeg er kommet hertil uden at vide noget som helst om ateistisk selskab, så jeg ved ikke rigtigt, hvad der er. Det er sådan, jeg kan lide det. Hvad siger du? Det er sådan, jeg kan lide det. Nej, altså, så det, jeg ved ikke, hvem der er med, og hvorfor, og hvilke grunde, ikke? Så jeg siger, for at provokere jer lidt i begyndelsen, jeg er ikke selv ateist, fordi, og min hovedgrund, selvom jeg ikke er troende, men jeg vil ikke kalde mig ateist, fordi jeg vil ikke definere mig negativ mod noget, som jeg ikke tror på. Ligesom, det er derfor, jeg havde det her måske lidt svage sammenlignet med enhjørning. Altså, jeg ikke tror på enhjørning, men jeg ikke er anti-enhjørning. Ja. Og jeg tror også, altså, jeg vil sige, religioner og sågar kristendommen har tilføjet en kompleksitet og subtilitet til verden, som jeg heller ikke vil undvære. Altså, jeg vil ikke undvære Bachs Matthæus Passion, for eksempel. Ikke? Jeg synes også, at teologi som videnskab er også meget, meget interessant. Og der er jo mange teologer, som ikke tror på Gud, men alligevel har noget interessant at sige. Så derfor er det for mig at fornemt at sige om mig selv, hvad andre gør, hvor de selv for mig vil det fornemt at sige, jeg er ateist, og så kan vi have sådan en varm sammenholdsfølelse. Det er ikke det, jeg har brug for, fordi det spejler på en måde sådan set det religiøse sekteriske, eller er en far for. Nu kan vi rigtig få en debat. Det er derfor, jeg kom med den her observation, at vi mødes i katakomberne. Det var baggrunden. Og den var god, synes jeg. Jeg vil sige, at det eneste ateisme handler om, det er, at man ikke tror på guder, og så kan vi være uenige om alt muligt andet. Altså, det er sådan set det eneste, vi er enige om. Vi tror bare ikke på guder. Altså, en af Nietzsches filologiske kolleger, og som de havde samme lærer, Nietzsche var en ekspert på den græske religion. Han var faktisk en af hans meget, meget gode venner, bedste ven. Han var også en ekspert på den græske religion, en fantastisk bog, som hedder
psyke, jeg tror ikke, den er oversat, er vi en rote, fantastisk bog om græske religion, men en anden, Usener, Hermann Usener, som jeg tænker på, han har skrevet en bog om de mange forskellige guder, der findes i den romerske religion. Det er meget fascinerende, den kæmpe store fylde guder, der er overalt, og han har sågar, han identificerer, altså det videnskaben har tilbagevist det sidenhen, men jeg synes altid, det er en fantastisk begreb, han definerer øjebliksguder. Altså jeg ser, der i den gamle romerske religion, der fandt nogle guder, som kun findes et bestemt øjeblik, meget, meget kort. Så er der en øjebliksgud, og så er den væk igen. Altså, og jeg vil heller ikke undvære de her øjebliksgud. Jeg tror ikke på dem, men det er dog en morsom tanke. Jo, men det er sådan her, det er derfor, jeg kan se, at det er derfor, jeg nævnte det med hippie. At Nietzsche ligesom, altså jeg kan godt se ungdomsoprøret, kan jo spejle sig i Nietzsche, fordi det var, hvor religionen går hen og bliver for dogmatisk og asketisk og hierarkisk og alt muligt, så kan han bedre lide den der dionysiske religion, som var mere præget, det er jo mere flad struktur og en mere lyst, lidt mere menneskelig præget religion, end den organiserede monoteistiske religion, ikke? Altså, morgen af alle ungdomsoprører, det er jo de her studenteroprør i begyndelsen af 1800-tallet, som fører overalt i Europa til 1848-revolutionen. Og det er en ungdomsoprørs ånd, som er også meget bred ateisme. I Tyskland for eksempel Feuerbach har været meget, meget vigtigt. Og Richard Wagner, Nietzsches ungdoms store held, han var altså på barrikaden på det. Han var ikke mindst Nietzsches idiot, fordi han tilhørte den her ungdomsoprørs ateistisk generation, Feuerbach inspireret. Og Nietzsche føler på en måde, at han kommer for sent. Han prøver at redde sådan stumperne fra den her, og derfor er han så trist, når Wagner bliver vendt om af hans antisemitiske kone, Cosima. Ja. Det er der, hvor de skal være. Men det er derfor Georg Brandes herhjemme bliver så begejstret for Nietzsche. Ja. Fordi han ser i Nietzsche en slags en af dem, der fører den kamp videre som den radikalisme fra første halvdelen af 1800-tallet, Heine og så videre, havde ført. Og radikalisme også i forhold til ateisme og så videre. Ikke? Det er derfor, Georg Brandes er den første, der holder forelæsninger om Nietzsche i verden her i København i 1888. Ja? Det er derfor, han blev opdaget her i Brandes. Ja, ligesom. Brandes var en god mand, det var. Der er en hånd hernede. Ja, jeg så, at det kommunistiske var et muligt alternativ, eller en mulig konstituering af et alternativ til den religiøse eller den kristne kultur, den moralfilosofi og Nietzsche. Men hvordan så han på den stoiske religion? Fordi den er en stor interesse for i dag, som en mulig ikke-religiøs moralfilosofi. Ja, altså som klassisk filolog, har han selvfølgelig studeret alle de her græske skole, både de førsokratiske, som han var meget glad for, Heraklit og så videre, men også de senere, og man kan sige på mange måder, altså hellenismen, hele den hellenistiske tidsalder, det vil sige den tidsalder efter den græske storhedstid, den ud fra hans perspektiv lignede meget vores egen tid, ikke? Så stoicisme var altid en mulighed, også en skabt slags, hvor det flyder sammen med skepticisme. Så han var mere glad for epikurerende end for stoikerne, men han respekterer stoikerne, men han ser faren for, at stoicismen er i virkeligheden er allerede godt på vej ind til nihilismen, fordi den prøver at undertrykke drifterne af det dionysiske osv. Så derfor er stoicismen for ham selv ikke en gangbar vej. Altså det er
det er en historisk respektabel skole, som passer til sin egen tid, men det er ikke en opskrift for at løse de problemer, vi står overfor i hans egen samtid. Så bare sige, at vi kan også godt lide Epikur her. Måske være den første ateist. Ja. Du siger, at han taler med mange stemmer, og man ikke altid skal tale ham alvorligt. Hvornår ved man, hvornår man skal tage hans skrift alvorligt, og hvornår man ikke skal? Ja, det er et meget godt spørgsmål, altså, og det kan man ikke. Og det er en point, det er en point i, at man ikke kan. Det vil sige, at man skal tage det ikke alvorligt lige så alvorligt, som det alvorlige. Altså, jeg tror, altså, som jeg sagde før, altså, nu har jeg læst Nietzsche i virkelig mange år, og skrevet bøger og alt muligt. Det bliver ikke nemmere, det bliver mere kompliceret, det er meget, meget, meget ændret. Så altså, og det er en pointe, altså, fordi han netop afviser, at vi skal gå derfra med alle mulige lærer, altså, eller lærersætninger og så videre. Vi skal selv danne os vores egen bide. Altså vi kan godt blive inspireret af ham, men vi skal gå over ham, ikke? Og Zarathustra, den her lærerfigur fra hans bog, altså han sender altså dem der følger ham, dem der gerne vil være hans discipler og nærmest stalker ham, dem sender han væk, ikke? Altså de skal forlade ham, det er dem, vil jeg ikke have noget at gøre med. Så hvis vi, altså jeg tror, det drejer sig om, det er ikke at blive en discipel af Nietzsche, og i Nietzsche forskning joker vi nogle gange med, at der findes tre slags sådan set Nietzsche-forskere, kan man sige. Der er Nietzscheanerne, som dyrker Nietzsche på sådan en emfatisk måde, og så er der dem, der går endnu et skridt videre, som vi kalder Nietzschister, ja? Og så er der Nietzscheologer, som måske har en lidt mere kølig distance. Hvad er du for en af dem? Altså, jeg vil helst se mig som Nietzscheolog. Jeg er ikke Nietzscheaner, men Nietzschist. altså, han er meget, meget interessant som fænomen, men han skal ikke være en profet. Og det vidste han selv godt. Og det, han kritiserer det sidste menneske for, det han kritiserer nihilismen for, det ved han godt, han selv er. Han er ikke et stærkt menneske. Han ved, han er den svageste og den alle mennesker. Så han eksponerer sig selv. Han gennemlever det problem. Det er en nihilisme, som han selv diagnostiserer på mange måder. Det virker som om, at han er meget pædagogisk på den måde, at man skal læse det hele og selv danne sit eget billede. Der var forskellige former for pædagogik. Ja, ja. Det var ikke den mest udbredte pædagogik på det tidspunkt. Altså nu vil jeg sige, jeg er i gang med at læse Altos Praxis og Zarathustra. Det har jeg været i gang med i årevis. jeg magter det ikke. Altså, jeg har læst Bibelen så meget, så det der hellige sprogbrug, jeg har simpelthen svært ved at... Men lad os nu sige rent teoretisk set... Hvilken oversættelse læser du? Det er lille filosofiske forlag, og det, okay. Det skal man ikke gøre, eller hvad? Problemet er, nej, men altså, der er... Ja. Okay. Og så er det ikke bare mig. Okay, men det, jeg vil spørge om... Men faktisk er det der, hvor det er sågar lidt nedtonet nogle gange, eller misforstået. For eksempel er der et kapitel, som er altså meget groft parodi også af nadver. Nadver er så svært at udtale for mig. Mm. Som på tysk hedder abendmahl, okay. Nadver på dansk. Og i den oversættelse, du bruger, der står, den der hedder kapitlen aftensmåltid. Så det, jo, ja, men det kender det er herres sidste aftensmåltid. Ja, det er det jo, men altså, det er alligevel, der er mange sådan nogle ting, hvor det altså... Ja. Ja. Okay, mere tysk, og så... Nå, men, så er jeg glad for, at jeg gav 358 kroner for den udgave. Men jeg vil nu heller ikke anbefale, specielt når man er ateist, at starte med Zarathustra. Nå, det er det, jeg vil spørge om. Lad os nu sige, at der rent teoretisk sidder en eller to her i lokalet, som ikke har læst alt af Nietzsche.
Som har læst alt af Nietzsche. Som ikke har læst alt af Nietzsche. Ikke har læst alt af Nietzsche. Det er bare teoretisk selvfølgelig, ikke? Og selvfølgelig, ja. Hvor skal man starte? Hvad vil du anbefale? Hvad? Altså, det kommer meget an på, hvad man er, når man ved, men for jer. Altså, vil jeg sige, starte med de midterste værker, som I vil elske. For eksempel, menneskeligt, alt for menneskeligt. Jeg ved ikke, om det er oversat til dansk. Menschliches, allzu menschliches. Den muntre videnskab, som jeg måske synes er det bedste værk, Nietzsche. Så de to værker, som er med små aforismer, små afsnit, meget nemt at læse. Man kan også bare dykke ind, man skal ikke sådan set gennem hele bogen. Altså, det skal man se, når man beskæftiger sig rigtig med det, men man kan bare dykke ind i bogen. Altså, menneskeligt er alt for menneskeligt, og den muntre videnskab, det er også oversat, den muntre videnskab, oversat af samme oversætter som Zarathustra, der mangler også en del. Ikke? Så man alligevel, det er en god begyndelse, vil jeg sige. Og det vil I elske som ateister. Hvad med genealogi som moral? Ja, det er selvfølgelig også et fantastisk værk, men jeg advarer lidt at læse det som i begyndelsen, fordi der har han delvis et meget groft og provokerende sprogbrug, som er baseret på nogle andre bøger, som man skulle have læst før, så det er jo selv ser sig selv som en kommentar til Jenseits von Gut und Böse, som i sig selv er en kommentar til Zarathustra. Det er jo meget indviklet, hvordan de taler med hinanden, de her. Og problemet er med Nietzsche-læsning, at tit er genealogi der moral, fordi de ligner med moralens oprindelse. Moralens oprindelse, det ligner mest sådan et klassisk filosofisk afhandling. Ikke? Så derfor bliver den plukket ud og læst, som om det var sådan Nietzsches sidste år om alt. Og det giver et meget forfalsket billede, så derfor vil jeg starte med menneske, alt for menneske og det modtrykte videnskab, og så bagefter måske læse moralens oprindelse. Okay. Kan vi tage et sidste spørgsmål så? Jo, jeg var bare lige interesseret i, nu sagde du, at stoicismen, at han også ligesom mener, den udarter sig til nihilisme. Ikke udarter sig, men den er... Ja, men fortsæt spørgsmålet. Ja, det var bare sådan, om du kan huske, hvilket værk han beskriver det, fordi sådan som jeg har læst ham, så virker han til at have han har et blandet forhold til stoikere. Ja. Han gør krig med dem, for eksempel. Marc Aurel, for eksempel, og så videre, tænker han. Marc Aurelius, den tænker han på, for eksempel, når han tænker på stoicismen. Ja, men altså, det er også senere... til, han er... Altså, han gør krig med dem i den mundre videnskab, ja. Som sådan nogle stenmennesker, der øver sig i at sluge skorpioner uden at få kvalme. Men samtidig så virker han ret... så er der nogle ting ved ham, altså det der amorfati-begreb, med ligesom at elske sin skæbne og sin tilværelsens grundvilkår og sådan, det tager han til sig, ikke? Og så har han også den der sådan doktrin om evig genkomst. Ja. I Zarathustra og flere steder, som også ligesom vel er inspireret af stoikernes sådan cykliske verdensanskuelse, ikke? Med nedbrud og skabelse foregår i cykluser i naturen og så videre. Den virker han ligesom også til at ikke sådan helt forkaste. Der vil jeg modsige dig. For forskellige grunde. Det du siger, det er noget, som jeg tror er og standardviden, som tidligere Nietzsche har været meget præget af, nemlig at finde i Nietzsche, som du siger, nogle doktriner. Yeah. Og så har man fokuseret på noget som evig genkomst, for eksempel. Et udtryk, som i hele hans værk optræder 4-5 gange. Det spiller overhovedet ikke den centrale rolle, som den er blevet tillagt. Ikke? Og den evige genkomst, det er jo ikke en doktrin eller en lære, det er et tankeeksperiment. Hvad hvis nu, altså forestil jer, I skulle leve hele jeres liv, som I har levet indtil nu, I skal leve den igen hver eneste dag. Vil du være glad for det? Groundhog Day. Ja, og så igen og igen og igen. Vil du synes, det var fedt? Nej, det er ikke rigtigt, ikke? Så, og det du skal lære, det er, at du skal elske det.
alligevel. Ja? Ja. Det er som tankeeksperimentet går ud på. Det er det samme med amor fati. Amor fati er ikke sådan en fatalisme. Nej. Ikke en stoisk fatalisme. Nej. Det er netop bruger det, som jeg sagde på et tidspunkt, den her fortolkningsmekanisme, som kristendom har brugt for at omkalfaktrere alle vores værdier. Danskers dialektikken, det skal bruges imod sig selv igen. Altså vi skal bruge fortolkning igen, og så omfortolke os selv. Derfor skal vi lære, at vi er ikke determineret af vores egen historie. Så du er ikke determineret af din egen livshistorie. Det gør dig ikke den, hvem du er, fordi du kan selv vælge, hvem du vil være. Ikke? Og hvis du vælger det, hvis du vælger, hvem du vil være, så giver dig da også den kraft og den mulighed til at omskrive din historie. Ikke? Og en historie, som du i sidste ende kan sige ja til. Ja? Og det er ikke en stoisk tankegang overhovedet. Nej, det er fatalistisk. Det er man overhovedet. Det er det, man overhovedet, ja. Men jeg synes, vi skal lade det her være ordene, og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du vil komme og fortælle os om lige til i dag. Giv Christian Benne en stor hånd. Mange tak for det. Og så vil jeg bare lige slutte af med at sige, at vi har jo gudløs torsdag her om et par måneder igen, og som sædvanligt har jeg glemt datoen. Men vi har lavet et afslag om det, tror jeg nok, forhåbentlig på nettet. Det er midt i maj måned. Så det ikke er hver måned? Nej, det er hver anden måned. Vi holder sådan en gudløs. 9. maj. 9. maj. Så holder vi en gudløs torsdag her nede igen på Bartof, som vi er så glade for, at vi kan få lov at låne og være her, så vi kan gøre det gratis, med gratis adgang for alle. Så giv også lige en hånd til stedet her, til Charlotte og Jorgen, som er stedet. Og så vil jeg bare tage til at sige, at hun vil blive så glad for. Og nu, det er ikke fordi, I skal gå hjem nu. Altså, I skal endelig gå ud i baren og købe en øl mere og sidde og snakke sammen. Finde ud af, hvad for nogle Nietzsche-bøger, I skal bytte med hinanden, som I ikke har fået læst. Køb endelig en øl til. Det er det, de lever af, og det er derfor, vi kan få lov at være her. Men når I forlader rummet her, så tag lige jeres glas med ud. Det vil hun blive utrolig glad for ude i baren, fordi hun er alene derude i dag. Så det var ordene for i dag, så jeg vil bare sige tusind tak for i aften. Tak fordi I kom.